I opgave 1 har jeg fået til opgave at lave en trekant ABC, hvor der er nogle forskellige mål, som jeg skal gå ud fra. Og det første mål hedder 4,5, og det er linje B. Og så derefter skal jeg putte min vinkel på, som er 56 grader, altså vinkel A, som er her. Dernæst kan jeg så tage min 6,2, som er min linje C. Og dernæst skal jeg så forbinde de to punkter her, så jeg har min trekant, hvor jeg har linje B, linje C og vinkel A. I opgave 2 skal jeg lave en trekant, som hedder ABC, hvor at den samtidig skal være stumvinklet. Og i den første linje B, som er her, er 7, fra her til her, og linje C fra her til her, som er 5. Og så har jeg de 34 grader heroppe, som er de mål, som jeg har fået oplyst i opgaven. Derudover kan jeg også se den her stumvinkel ved, at 2 af mine grader er under 90, og en af mine grader er over 90. Det vil sige, at derfor er min trekant stumvinkel.